For mange mennesker er det utrolig svært at forestille sig et liv uden at kunne se. Nogle vil måske få en resigneret holdning til livet og trække sig tilbage. Claus Ursin er en 56-årig familiemand, der bor i Nyborg sammen med sin partner Marianne. Han har aldrig set sine børn eller sin partner, da han har været blind siden 20-årsalderen. Trods blindheden har Claus ikke mistet modet på livet. Han lever tværtimod livet fuldt ud og gør de ting, han altid har drømt om. Ting, han ikke troede var mulige. Claus er en fighter, og det her er hans historie. Jeg mistede synet, da jeg var 20 år i 1977. Og grunden var nethindløsning. Det er nervesystemet i øjet, der falder ned. Og jeg er så født med aflegrå der, så jeg er opereret 25-30 gange på begge øjne, siden jeg har været 3 år. Jeg kan ingenting se, og det jeg ser, kan man sige, det er sådan noget pinkagtigt, lyserødt noget. Så det er ikke sådan sort. Et eller andet sted synes jeg, at det er behageligt, fordi så er det helt lukket. Forsynet. Så er der ikke mere at miste. Jeg synes, den største opgave, at jeg havde, det var egentlig at trøste sygeplejersken. Jeg mødte jo min søns mor, mens jeg var blind. Så derfor har jeg nok ikke tænkt rigtig dybt over, at jeg ikke har set de personer. Og så går jeg vel rundt og føler, at jeg godt kan se, selvom jeg fysisk ikke kan. Og det værste ved at miste synet, det er, når de unge piger kommer i kortskørter. Claus og mig mødte hinanden i 1995, og det var gennem en gammel kollega af mig, der var god kammerater med Claus. Og det var egentlig ham, der fik os til at det endte med, at vi ringede sammen i et par måneder først, og så var jeg så hjemme og besøgte Claus bagefter. Ja, du har altid været lidt langsom. Ja, og det jeg faldt for ved Claus, det var hans gode humør. Trods af, at man er blind, at man så stadigvæk kan have det går på mod, at man kan være så glad og ikke være sur på småting i hverdagen, som at jeg måske dengang var. Og tænkte, det kan jeg ikke tillade mig at gå og være sur over. Og Claus skal gå og være så godt humør og så videre, ikke? Og det tror jeg egentlig. Og så har Claus altid snakket mig. Det var måske også det, at der har aldrig været de der tavse stunder, og det er der stadigvæk ikke. Altså. At Claus ikke kan se noget, det betyder egentlig ikke så meget for mig. Det er ikke noget, jeg tænker over i hverdagen. De ting, at Claus har behov for hjælp, som jeg hjælper med, det er bare naturligt, at det bliver naturligt. Men altså, hvis vi for eksempel parkerer nede ved Føtex, og vi snakker om et eller andet, så kan jeg da godt nogle gange gå fra bilen, og så Claus står og, skulle jeg ikke med, ikke? Altså, fordi jeg tænker slet ikke over Claus og Brind, altså i hverdagen. Jeg vil sige, altså efter jeg har mødt Claus, der har det ændret mit liv på, at jeg har oplevet en masse ting, jeg aldrig nogensinde havde drømt om, jeg skulle opleve. Været med til nogle af alle de der projekter, Claus har lavet. Claus han har det med nogle gange, at man skal overtræde nogle grænser, nogle gange, hvor jeg har også overtrådt nogle grænser, jeg ikke troede, jeg skulle opleve. Altså, bare det at sejle en båd hernede på Storebælt, det troede jeg aldrig nogensinde, jeg skulle. Det har aldrig været min interesse, altså. Og så kom det bare en dag, hvor der var en, der skulle ud og sejle for Claus, og han kunne ikke komme hjem, så det var det så mig, og jeg har aldrig prøvet det før. Og sådan nogle ting, der har man været nødt til bare at springe ud i, fordi ellers så har tingene ikke kunne lade sig gøre. Det jeg skal hjælpe Claus med, det er som ikke så mange ting. Altså Claus kan selv lave mad, han vasker selv tøj, og Claus gør alle de der dagligdags ting, når jeg ikke er her. Jeg ser på livet i dag, ligesom jeg måske har gjort
i mange dage og i mange år. Forstået på den måde, at der er ikke den store forskel fra seende til ikke seende, for eksempel. Selvfølgelig er der nogen, men så stor forskel er der ikke, synes jeg. Det syn, jeg har på livet, jeg har vel det syn på det at få det bedste ud af det, der er tilbage. Forstået på den måde, at jo mere fest og farve, jo sjovere burde livet være. Og fest og farve for mig, det kan godt være sport. I hånden har jeg sådan et stykke lava, som jeg har fået ved at gennemføre Ironman på Lanzarote. Og en Ironman består i at svømme 3,8 km i havet og cykle 180 km og slutte af med at løbe en maraton inden for en begrænsning af 17 timer. Og man siger, at Lanzarote Ironman er verdens hårdeste Ironman. Indtil nu, eller indtil videre, er verdens eneste blinde, der har gjort det, eller gennemført det, alt efter man ser på det. Og tiden den var 16,5 timer. Det har jo selvfølgelig ændret mit liv ved at blive blind, at der er nogle få ting, jeg ikke vil eller ikke kan. Men jeg synes, de er få. Og så er der selvfølgelig, at jeg er måske fritaget for at skal på arbejde hver dag. Og der kan jeg så dyrke mig selv, og det har jeg det rigtig godt med. Det er i hvert fald ikke et problem at være blind som sådan. Kun i nogle praktiske ting er det jo selvfølgelig, men ikke i hverdagen. Og ikke omkring sport eller udfordringer er det heller ikke. Personligt synes jeg selv, at det er fint som det er. Jamen, jeg synes ikke, det har været en opgave, der var svær at løse. At blive blind. Men det er måske også, fordi jeg blev blind så hurtigt. I løbet af 6 timer. Og så er det jo bare videre derfra. I stedet for også trit imod. Og modarbejde det. Det bliver det jo ikke lettere af. Men selvfølgelig på min egen måde. Jeg har jo ikke bare gået i en snor som de andre blinde og svagtseende. Jo mere modgang, jo stærkere bliver man. Da det er for let. Bare at sidde stille og vente på hjælpen. Og også som jeg siger, mennesker uden mål er mennesker uden mod.